What's up, unicorns? Jeg er minicorn. Ja, du er unicorn. Ordentlig unicorn. En stærke korn. I dag skal vi lave en challenge. Skiller. Mælk, chili, så kører vi. Han har, fordi... Jamen, jeg synes bare, han skulle have en stærkere en. Ja, så udfordrer jeg ham til noget andet en anden Ja, dag. en anden dag. Så jeg tager en i milde, fordi jeg er en tøs. Ja, det var altså. Ej, når jeg skal spise, er bare sådan her. Du skal tage det hele. Nej, jeg kan ikke gøre det hele. Sammen der. Ja. Hej! Ej, stop! Hallo, ikke nu. Ej, det var tidligt. Okay, jeg skal. 3, 2, 1. For helvede! Iskold. Ja. Der er stadig smil på. Det kommer lige lidt. Jeg er bare i gang med at brække mig lige lidt. Ja, skal jeg æde det hele? Ja, du skal så. Svagpis og lort, mand. Ej, jeg vil godt være lidt med. Det er jo godt. Ja, det er fordi vi er lige ude på os, så vi kunne brække os lidt, ikke også? Mere, eller hvad? Ja, kom nu helt ind i rummet. Ja, det er råd. Jeg kan fucking ikke. Kom nu. Du skal bare tage det ind, så må du godt spytte det ud bagefter. Øj, føj for helvede. Kæft, min tunge brænder. Huha. Mit er lige begyndt. Jeg tror kraftigt ikke, du har fået en i stærk. Jo, det kommer du. Jeg troede, jeg spiste den røde. Ej, for helvede, hvor er det stærkt. Skulle faktisk rigtig have haft gæst med. Han turde det ikke. Ej, for helvede. Var der nogen, der griner af det? Ja, det er fandme. Nå, men skal vi bare runde den af her? Ja. Så ses vi, folkens. Vi ses.